Hej, det er Dasser Rytters blog. Det er bare ikke lige en blog, men i morgen er nytår. Og vi har set en lille guide på YouTube om, hvordan man laver hjemmelavet kanontræ. Som man kan se her, så har vi lunden her. Inde i har vi 2 hæksyl, som vi har taget helt ud. Lagt imellem 2 stykker papir, som cirka så store her. Inde på midten. Og så har du ellers lagt en lund lige så det rammer krudtet. Og så har du foldet den på en bestemt måde. Og så bare smidt en masse tape udenom, for at det ikke lige falder ud eller noget. Så lige om lidt, så vil vi gå ud og prøve det, hvor vi filmer igen. Hej så, og nu er vi så udenfor. Det er vores lille fine kanonslag. Nu håber vi på, at det virker. Men lad os se. Og så tænder vi der. Og så tændt med ud på vejen. Og løber. Det sagde jeg sgu bange. Det var ikke det vildeste, men hvis vi finder ud af, hvordan man laver det vildere, så filmer vi det selvfølgelig igen. Men vi har måske prøvet 3-4 gange nu, og endelig fik vi det til at sige bange. Og det gnister stadigvæk. Det gnister stadigvæk, men det er bare fordi, at der er ild til, og der stadigvæk ligger små krudt rundt omkring. Så, men super. Og der er ild. Og den ligger derude. Og det sagde røvhul. Og smid det. Og satser på, det siger røvhul. Det siger bang. Den kom til at sige bang. Og så man kører, det sagde bang. Og der er ild i den. Og Nikolaj han løber. Lunden er lang. Og den fik fat, og det sagde røvhul.